min bedste veninde. Og noget chokolade selvfølgelig. Hej. Ja. Ja. Han er lige så op af mig. Men det er slet ikke meningen. Jeg var bare til den der fest, og så lige pludselig så ringer han og siger, at han har set mig kysse med nogen. Nej. Jamen, det var slet ikke meningen. Ja. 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 Nej. Han ringer bare og siger, at han har set mig. Og at jeg bare havde stået og gennemslaget den. Og det passer bare slet ikke. Det er ikke retfærdigt, at han gør sådan noget ved mig. Altså, jeg er jo hans kæreste, eller at jeg var det ikke også. Og så siger han bare det. Ja. Ja. Ja, måske kan du komme over til en kop te lidt senere. Ja, eller nej, ikke gave. Ja, men jeg synes bare, det er retfærdigt. Og jeg synes bare, det er ret irriterende, fordi at han kan ikke være bekendt og så skrive det. Ja. Nemlig. Ja, det er også rigtigt. Han er også bare sådan en svin, og jeg kan lynhurtigt finde nogle andre. Og masser af andre fyre, der gider. Nej, men det var bare det eneste. Jeg troede bare, det skulle være os to for evigt. Og at vi snart skulle ligge i en seng og bolle. Ja. Nej, det er ikke noget at lave sjov med. Og så bagte nogle småkager. Det var så godt. Ja. Han gad slet ikke spise. Jeg kan ikke lide dem. Jamen, jeg har chokolade sådan noget. Ja, det er nogle gode småkager. Ej, det var ret kørt, jeg opmuntrer mig. Ja, det er nok, fordi jeg kan tænke så meget på ham. Ja, men hvad med du kommer over og sover med en nat? Ja. Okay, jeg skal nok gøre det. Hvor nok er det egentlig gode. Jeg tror godt, han kan finde ud af at bage. Ja, nej, det er jo ikke noget at lave sjov med. Nu kan du være sur igen. Nej, det har jeg jo sagt. Han hader mig. Jeg gider ikke se mig mere. Og jeg taber min mascara nu. Ja, men det har jeg rettet op nu. Ja. Men jeg tror godt, jeg kan. Nej, vi må tale mere om ham, du ved. Ja, det var da en god idé. Ja, men så kalder vi ham agurk, fordi at det hader jeg alligevel også. Nej, fordi det kan jeg faktisk egentlig godt lide. Jeg hader lever. Så vi har kaldt ham lever, eller hvad det var, du sagde. Nå ja, det har jeg jo selv smagt. Hjemme dig? Ja, det er rigtigt nok, det smagte hjemme dig. Det smagte altså ikke så godt. Ja, det kan du godt lide. Ja, det er lidt mærkeligt. Men du har kredsen som mig. Og mærkeligt, så er jeg også kun ikke gået ad. Jeg så op på mit værelse, eller så mit rådværelse. Og det er fordi, jeg altid sidder rundt op. Og min mor er ikke så streng med det der. Jamen, måske kan vi også spørge Maria, om hun er med herovre. Eller vi kan spørge Jule. Jo, jeg tror, jeg har plads. Så vil jeg også bare tage i byen. Nå, nej, nu får jeg lige det er der en besked fra min kæreste. Nå, ja, han skriver, undskyld søde, det var ikke meningen.
Jeg håber, du kan tilgive mig og blive min kæreste igen. Gud vil jeg ej, dit satans lort. Ham er jeg bare finish med. Efter han gjorde det ved mig, så kan han bare talk til mig hand, fordi mit head don't listen. Ja. Ja, vi glemmer han bare. Så hvis han kommer hen og siger det, skider vi på en lille fjæs. Ja. Og hvad? Ja, men så kan jeg da bare skrive det til ham. Det er egentlig rigtigt nok. Jeg skriver lige til ham. Hvor fanden er du kommet sammen med Monopoly? Hun gider dig jo alligevel ikke. Hvad skriver han? Han skriver bare jo. Men de er allerede begyndt at knælde. Det skal du ikke. Det er også bare åndssvagt. Ja, det synes jeg også det er. Jo, det er meget åndssvagt. Vi går jo kun i 7. klasse. Okay, det er rigtigt nok. Ej, men det glemte jeg. Ja? Jo. Jo. Det er rigtigt nok. Ja. Jo, men jeg synes bare, han er rigtig dum. Men ham gider vi slet ikke tale med om. Nej. Og jeg sidder og kigger mig selv i spejlet, om jeg ser godt nok ud. Så kan vi jo gå ud i aften. Au, for fanden. Og jeg slog bare min fod lige op i. Ja. Ja. Vi kan godt gå ud i aften. Så vil jeg ikke være en ny fyr og kan bare med det. Jo, det vil jeg meget gerne brænde. Jeg synes faktisk selv, jeg vil blive lidt fed. Jeg vil blive fed. I hvert fald mit hoved. Det er ikke godt. Jeg må da gå på slankekur, eller så bliver sådan en fed dame. Nå ja, det er rigtigt nok. Jeg kan lige prøve at kigge i mit andet spejl. Okay, der er så slet ikke så fed. Nå ja, det var også et forstørrelsesglas, sagt det noget. Ja, det var ikke rigtigt nok. Jamen, du er jo også mega fed. Men det er du jo. Nå, du kan bare rende mig i røven. Nå, farvel. Jeg ringer bare til Marie og spørger, om hun ikke bare kan komme herop. Alt det, du kan lide. Farvel, loser. With the triple deck. Hej, så Marie. Min kæreste har lige slået op med mig. Det har jeg lige talt med Lene om. Men hun var fandme bare dum lige til sidst. Jeg sagde bare, hun var fed. Hey, du skal ikke lægge på. Hej, skat. Kan du tilgive mig? Tak. Ja. Nu kommer over til mig. Så kan vi måske afsætte lidt i sengen. Måske have lidt sex. Og det vil jeg meget gerne. Jeg vil helt prik af at snakke med dig. Kom over. Så har min G-streng på, og min store dejlige BH. Og vi skal nok få lov til at tage det af. Nej, min far igen. Og det er godt. Ja, det er rigtig godt. Ja. Skal vi ikke se, at vi snart kan få børn? Nej, tak, søde skat. Så skal de hedde Mille og Molly. Og så skal du blive ligesom Robbie Ray. Nej, ikke Robbie Ray, han er sådan en gammeldags. Mohammed Ali. Ja. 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 Vi ses i aften. Gucci Berry. Ja. Nu kommer min kæreste i aften. Kan jeg ringe til? Ej, nu skal jeg komme med chokolade. Jeg skal